Lyt, mærk og fornem musikken og fyld dit hjem med fantastisk lyd med Lemus Home Piano. Et dansk designet lydmøbel i eksklusive og bæredygtige materialer, der holder i generationer. Lad Lemus Home Piano forføre dig med krystalklare vokaler og en ekstrem dyb bas, som kan mærkes i hele kroppen, og skabe en medrivende film- og musikoplevelse, uden at gå på kompromis med hjemmets indretning. Med Google Cast, Apple AirPlay 2, Spotify Connect og Bluetooth skal du aldrig mere trække meterlange kabler eller bøvle med besværlig tilslutning. Afspil din yndlingsmusik i flere rum i den bedste trådløse lydkvalitet og nyd, hvor simpelt ægte hi-fi kan være. Lemus Home Piano skiller sig ud. Vores designere udforsker konstant nye måder at designe funktionelle og æstetiske smukke lydmøbler uden at belaste miljøet. Med kollektionens eksklusive linoleumsoverflade i rolige og jordnære farver, skaber vi et univers af udfordrende, men tidløse designs, der vil prøve dit hjem. Byd fremtidens lyd velkommen i dit hjem med Lemus Home Piano. Lemus is the future sound of home.